Hold da op, Kasper. Jeg skal alligevel pille sådan en del af det aluminium med. Altså mindre vi skal bygge det her mellemrum op hernede med flydende pakning. Jamen har vi ikke sådan noget kemisk metal? Jo, så bare længere pindbold. Bare noget kit i. Men så tror jeg også stempel, det skal have i toppen. For ellers så bliver det ikke meget kommission. En stempelspacer. En stempelspacer. Og det er ligesom hvis man bytter stempelring ud med lodtændinger. Altså, det fik jeg 5 på toppen af, da jeg kørte SFX. Vi skal have lavet så den cylinder her, den kan gå ned i vores mosblok. Var det med i den sidste film? Nu har jeg jo ikke set den, Kasper. Viste du det i den film? Ja. Den har vi fjernet sådan, at man kan sætte almindelige uoriginale cylinder på, eller en 70 kubik sport, eller hvad man nu vil. Men hvis man sådan skal have lidt mere fin grej på, så er de er meget større i skørteren. Så det kræver altså, at der er lidt større hul hernede i. Bundpakningen og cylinderen, de har samme størrelse til skyllekanalerne. Så kan man bare tage sin bundpakning og så lægge op på blokken. Så kan man sådan lidt se, hvor meget man skal fjerne. Det er en hel del, der skal væk. Hvad skal der ellers ske i det her afsnit? Vi skal have gjort alle ting klar til, at det kan blive pulverlakeret. Vi har lavet en aftale med HH Powdertech, at de skal lakere alle tingene for os. Ja, alt det, der skal have pulver. Ja, alt det, der skal have pulver. Der er nogle ting, der skal have vådlak, altså malsvær autolakere. Det kører vi ned til Pedersen med senere. Vi skal bare selv sørge for at få stribet det hele, altså få det glasblæst, eller hvad man nu kalder det. Slyngerand. Det tænker jeg også, vi viser. Vi skal ud og aflevere i morgen, ikke? Så kører vi en lille tur, så kan vi jo snakke lidt der også. Det har vi ellers fået meget på puklen for. Vi snakker for meget. Ja. Bygger for lidt og snakker for meget. Ja. Det tager lang tid. Det er med nogle korte videoer, hvis vi kun skulle vise, at tingene blev samlet. Så må man spole over det, man ikke gider se. Ja. Kan du fortælle lidt om det der ruskit? Ved du noget om det? Jeg har faktisk aldrig monteret sådan en kit der. Jeg har fået at vide, at de kører rigtig godt, og de yder godt. Og vi har tænkt os lidt, fordi man kan jo godt tage sådan en cylinder, og så kan man få nogen til at lave udstødningskanalen om og lave om i skyllekanaler og sådan noget, for at få den til at yde noget mere, fordi man mener, at man kan trække noget mere ud af det. Og det kan man helt sikkert også. Men vi tager den, som den er, og så laver vi bare til vores skyllekanaler i motorblokken og sætter det på sådan. Så kan det være, at vi senere hen tager den af, og så får det lavet om på den. Men nu starter vi med at sætte den på, som den er, så må vi se, hvad den kan lave af heste. Ved. Jamen nu tror jeg snart, at vi bare skal have det pyntet lidt. Pyntet lidt? Det ser jo lidt voldsomt. Det har sgu da lige været jul, han altså. Bliver det snart igen? Så. Vi skal bare slæve alt det her ordentligt herinde, så det bliver pænt. Der skal ikke være sådan nogle hakker nede i. Der er jo igen 1000 meninger, om det skal være helt glat, eller det skal være ro i overfladen. Og
Det lader vi folk godt sig lige have lyst til. Vi sliver ikke vores helt glat, altså vi sliver det bare jævnt, og det bliver ikke poleret, hvad man siger. Jeg tænker, nu sliver jeg lige lidt i det her, og så kan vi lige kigge på det, når vi er færdige med det. Ja. Sliv du bare, Ken. Det er som om, der mangler noget. Jo, kan vide. Det kan være, at jeg fræs hele den op, den her, den anden blok. Så jeg ikke fræs den helt væk. Nu skal vi bare have den gjort klar, den blok her, så vi kan få den sendt afsted. Ja. Men det er noget med resten af maskinen, den skal jo også skilles ad, fordi vi skal have det stil og fælge og motor, og det skal jo til pulverlakering. Men inden det, så skal vi jo have det ned til Dans et sted, hvor der er afrenser. Ja. Nu er ikke alt det snak, Kent. Se at komme i gang med noget. Vi skal altså have kaffe. Det er faktisk smart med lejet, hva'? Det er faktisk sindssygt god, den afspringer. Nå, så fik vi lige pillet lejer ud af den her blok. Vi har pillet lejerne ud til motorophænget, bøsningen til bagstøddæmperen og alle lejerne i gearingen. Og så har vi selvfølgelig fræst til vores cylinderkit. Det kunne være, at vi skulle prøve lige at vise lidt med det der cylinderkit sådan ordentligt. Det er virkelig lækker sager, det her. Prøv at se det udsøgningskanaler, det der er inde i den skyllekanaler og det. Ja, det er rigtig ræs det her. Det skal nok blive godt. Så er det bare fedt lavet udvendigt også, altså det ser bare sexet ud. Ja, det er lige meget kast på, hvordan det ser ud. Bare den kører godt, ikke? Det vil nogen mene, ja. Ja. Det kan da et eller andet. Det er jo da ligesom da RT-kidet, det var helt op og ringe over. Udstillingen er mega fed. Ja. Fordi lavet for hinanden, det er ikke sådan, man tager et eller andet kit, og så skal man til at gætte sig frem til, hvilken udstilling, der går godt sammen. Altså, du kan jo lige lave det i bunden med sådan et varenummer, så man kan gå ind og se, hvad sådan et kit det koster, hvis man synes, at man er... Ja, du skal jo kende mig dårligt. Nu ved jeg glemte det faktisk med batteriet i sidste aften. Se. Hvis jeg ikke siger det, ikke? Ja, men så skal jeg bare glemme det. Der skal jeg ikke. Skal vi pakke det her sammen, og så begynde at skille maskinen ad? Ja, lad os skynde os at få gjort det, så vi er klar til at køre til maleren. Hold da, det er ikke sikkert, at det går så hurtigt. Og det sker jo altså, ikke?
Så igen. Fik vi et skilt lavet. Det var helt skilt af, jeg har lagt pænt op. Der er nogle beslag heroppe, vi ikke skal bruge. Det skal vi have skåret af. Og så skal vi have nogle clips her og et beslag her. Det skal vi lige have, inden det går. Småtingsafdelingen. Perfekt. I morgen formiddag, så starter vi dagen med at køre til maler og stripper. Så, jamen du skal ikke vinke, for vi er ikke færdige. Du skal jo køre noget bil. Se som lidt, mand. Husk en ting. Hvad er det, vi skal huske? Det er dig, der har pakket. Så hvis der er noget, der ikke er med, så er det din skyld. Hvad med de skjolde og alt det, du skal styre på? Hvor er det? Jeg regner med, du har... Er der en spoiler? For mig at se, er der en spoiler. Er der en forlygteglas og et baglygteglas? Jeg ved ikke, om der hedder baglygteglas. Der er ingen baglygteglas. Og det ligger. Jamen, det er fordi, det er klar. Fuck, den er tung, den her. Er det de stålfælde der, vi skulle have på? Ja. Hej og velkommen til tunerbilen. Vi skal ud og aflevere stil, og så har vi nogle små ting, vi skal have afleveret nede ved autolakeren. Hvad var det skulle være, det vi skulle aflevere ved autolakeren? Hvad for en farve var det skulle være? Ja, jeg tror, autolakeren, det er nemt at huske, det er bare sort. Altså farven? Ja, det er klart. Det er ikke sådan, det er en sort Mors 1000. I går, lige inden vi tog hjem, der satte vi i gang i en spørgsmålsindsamling, om man vil, inde på vores Facebook-profil, Facebook-side. Jamen, der har vi jo snakket om lige at tabe nogle spørgsmål igennem, så det går vi lige i gang med. Der er et af de tidlige spørgsmål, der er kommet ind her, der spørger, hvorfor ikke Kiesler Racing baghjul? Det er fordi, den er 13 tommer, og vi vil godt have noget 12 tommer på. Det blev så fælgende fra en VGA Mover, vi tog. Men det var for at få 12 tommer hjul, så er det lidt nemmere at få racerdæk til den. Så synes jeg også, at Kiesler-fælden, det er ligesom set før. Hvor jeg synes, dem vi har prøvet at sætte på nu, de er der i hvert fald anderledes, og jeg synes egentlig, de gør det meget godt. Jeg tror, det bliver fedt, når de bliver malet. Han er simpelthen lige kørt ind den der, det skilt der, ham der. Seriøst, derhen ved siden af, den holdt helt inde det skilt. Altså en bil? Ja. Ja. Det er derfor, man skal køre knaldet. Passer jok... Ja, det er selvfølgelig ikke lige så meget med projektet det her, men det kunne være meget sjovt lige at prøve at tage den med alligevel. Passer jokgearing i hot? Nej, det gør den ikke. Hvorfor ikke? Det er ikke samme aksler og sådan noget, som sidder i den. Dimensionerne er noget andet. Hvor mange hestekræfter regner I med, den laver? Det har vi faktisk slet ikke snakket om. Altså, jeg vil sige, at vi skulle gerne over 20. Det må være et mål, at vi skal over 20, ikke? Igen, vi har ikke fræst, eller vi har ikke fået lavet noget om i cylinderen. Den er jo bare, som den nu kommer fra Rus, den cylinder. Men den burde lave over 20. Det burde være realistisk. Det kan godt være, at jeg tager fejl her, men jeg mindes at have set en med det Rus-kit der lave over 30. Eller i hvert fald tæt på 30. Nu skal vi se den. Nu skal den ud til GT, og jeg ved, at det er lige præcis den der, jeg tænker på, at den er lavet ud ved ham. Så der skulle være en chance. Men nu du siger det selv, det der med porttider og sådan noget, jeg ved ikke, hvor meget det ændrer. Lad os nu se, hvad den laver sådan, som den er, inden vi begynder at pille den af og lave om i det. Så er der en, der spørger her, hvad bliver jeres opsætning? Jeg tænker bare sådan lige nøglekomponenter. Cylinderkit og udstødning, det er det rustværk. Og så har vi Italkit tænding på linje krumtarm, ikke? 28 mm karburator. Originales PPK, yes. Så har vi Polini remskiver og Polini variator. Ja, det er sådan en lige det. Hvad med membran? Det er vel også Polini? Ja, det er også. Og så Stus, der prøver vi den der fra Top Performance. Ja. Sådan lige som udgangspunkt i hvert fald. Så må vi se, om det bliver nødvendigt at få en anden ind endnu. Så er der en her, der spørger, er det Kenneth, der er mest glad for at lave brænder? Og den skal jeg nok lige svare på. Ja. Ej, jeg tror Kenneth, han har noget med noget teknik og noget, når vi gør det. Og Kenneth, han er god til at lave brænder. Og han kan godt lide at lave brænder. Er der andre muligheder? Okay, nu læser jeg den bare ordret, som den står. Er der andre muligheder at køre med 70 kubik uden at skifte krumtap? Ja, jeg tror måske også, der bliver spurgt lidt til, hvad kan man køre med uden at behøve at skifte krumtap? Jeg tror, hvis man vælger noget støbejernscylinder i noget 47 mm, altså 70 kubik. Det er selvfølgelig altid hårdere ved krumtappen, når man sætter en større cylinder på, men en almindelig 70 kubik, det plejer en standard krumtap godt at kan holde til. I hvert fald noget tid. Altså sådan en DR-kit der, og så standard karburator og en Gianelli Go. Det plejer at skulle køre okay. Ja, det kører fint. Vi har også tit nogen, der både kører med 17,5 mm karburator og anden variator og sådan noget på standard krumtap, og det holder fint.
Modtaget. Er sådan en indsugningsforstærker det værd på 70 kubik sport opsætning? Hvor meget giver indsugningsforstærker overhovedet? Man kan sige det med indsugningsforstærker, hvor meget en indsugningsforstærker den giver. Den giver nødvendigvis ikke ret meget, hvis den ikke passer 100% til ens motor. Det sidder på nogle 80'er crosser og sådan noget, der sidder det, men der er den jo lavet i den størrelse, lige nok de passer til det flow, der er i motoren, og så giver det noget. Man skal ikke regne med, at det giver noget, som det siger det. Udover udseendet inde i sædekassen, hvis man godt vil have han til at sidde derinde. Jeg tror også, jeg vil sætte det på som en stylingsting, og ikke nødvendigvis en mega performance part. Fik du forresten den her label med adressen? Altså, jeg tænkte bare, at det var i Låsby. Og cruiser vi bare lidt rundt i Låsby, så kan det jo være, at vi finder den. Ja, men det er ikke sikkert, at det her det er rigtigt, Kasper. Den clean. Ulvehøjvej nu. Hvor er det henne i forhold til, hvor vi er? Vi kørt lige forbi. Kraftedeme. Ja, det er. Ja, derhen hvor du sagde, og der skulle der hul der. Det er det. Er det det? Ja. Så selv skulle der rimelig lukke nu. Ja. Jeg er slet ikke ked af, at de visker. Jeg er bare ved at bygge til. Det er et stort firma. Men det var faktisk her, vi sagde, hvor fanden er det henne? Det står lige der, mand. Skal du ikke lide noget ondt om? Ja. Nå, skal vi filme? Nej, det synes jeg ikke, vi skal. Det synes jeg. Det har vi ikke lige aftalt med. Men hvem har du snakket med? Dan. Så fik vi afleveret tingene til strip. Ja. Jeg fik egentlig ikke kommet helt omkring det der farvetema, men vi lige skal tage den hurtigt. Skjoldsættet bliver sådan en Nardo-grå. Fældene bliver gule. Vores stelforstærker bliver gul. Vores selve stillet bliver sådan en struktur sort. Og så bliver der nogle små detaljer. Vi forsøger at få lavet noget med bremseskiverne. Det er det HH, der står for det. Det bliver spændende at se, om de kan nå i mål med det. Og så motoren, den bliver sort og gul indeni. Der har vi jo faktisk set, det er faktisk fordi, vi har set den kanal, der hedder Scootercross.dk, tror jeg. Han har lavet sådan en motor der, det ser eddermame fed. Så det har vi faktisk ikke sige kopieret, fordi det er selvfølgelig ikke samme farver og sådan noget, men vi har taget inspiration derfra. Så ja. Så er der en, der hedder Nikolaj her, der har været inde og kommentere. Det kunne være meget fedt at sætte noget rød barstyr på, og noget kvikgas og rød frempind. Ja. Altså det med kvikgassen, det kan han da i hvert fald godt få ret i. Ja, vi skal ikke have barstyr på. Nej. Men der skal kvikgas. Ja, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Kommer der flere vinterprojekter efter joggen? Hvis der gør, har I så en maskine i tankerne? Jeg ved ikke, om vi laver flere vinterprojekter. Nej, vi tager et projekt ad gangen. Det så forudsigeligt er vores fremtid trods alt ikke, at vi ved præcis, hvad tiden den skal gå med næste vinter. Nu lige sådan et projekt her som joggen, der bruger vi også sendaen også. Altså, ja. Der går virkelig noget tid. Man kunne, altså hvis man skulle lave nogle nye, så kunne man jo lave nogle, der måske var knap så omfattende. Men altså, der er ingen, der ved, om vi skal lave flere nu. Nej. Eller om det her det er det sidste. Så det er mere en yderligere. Det kunne være sjovt at lave nogle flere af de her guides, som vi har talt om. Vise, hvordan monterer man et barnstyr, hvordan laver man angel eyes. Alt det her hejs, som vi egentlig har svært ved at få tid til i løbet af sommeren. Går og nus lidt med det, og så få optaget en hel masse, og så vi har det til at udgive sådan løbende. Det er ikke til at vide, hvad vi skal lave. Nej, altså nu tænker vi jo bare, nu snakker vi jo bare. Ja. Når man skal skåre lige på, så bliver du ikke. Nej. Hvad var fortiden bag joggen? Altså, hvad har den været brugt til, før den kom til jer? Det var en helt almindelig dreng, der brugte den til at køre til og fra skole. Og så var han så uheldig, at der var forsøgt stjålen, og så havde de stjålet nogle ting fra den. Forhjul og karburator og nogle andre ting. Så købte vi den her. Så har den bare stået på vores, ude på et loft, ude bagved, i 5-6 år. Jeg havde en årgangsjog. Ja. Hvad er det bedste projekt, de har haft? Jeg synes, Derbyen var fed at lave. Ja, det var et godt projekt. Også fordi, at det var sådan lidt en mellemting mellem hotten og den, vi laver nu. Jeg synes, det er fedt, det vi laver nu, fordi det er sådan... Det er fordi, jeg synes, det er sjovt, at vi laver det hele. Altså, vi bruger en masse tid på at lave nogle ting om, fordi alle kan jo sætte et andet sæt skjold på. Det er også fint nok, men hvis man så skal tage det lidt skridtet videre, så skal man ind og prøve at lave nogle ting om, synes jeg. Og det synes jeg, vi forsøger nu.
Så bliver det godt, det man sagde. Det er ikke sikkert, det bliver godt. Jeg synes, de er gode alle sammen. Jeg synes, de kan noget alle sammen. Nu er vi ikke færdige med joggen, men jeg synes også, jeg synes senderne er blevet fede, men de er alle sammen fede, men på hver sin måde, synes jeg. Ja. Sådan tror jeg, man skal sige. Sætter I fodplade på? Ja, vi sætter en plastikfodplade på. Nu er det jo en racermaskine, så det giver ikke så meget mening at sætte en tung rustfri plade derinde, og det ligger vejen. Jeg ved godt, at vi har en tung forgaffel på. Men der er jo ingen grund til at... Jeg tror, vi har rigeligt at veje på. Ja, det tror jeg. Men ja, hvem ved det? Kan da godt være, at vi bare sætter den på, fordi den er fed. Kan det ikke? Jo, men uden vi lige lægger os fast på. Altså, prøv at høre, den er fed. Ja. Det er ikke det. Det giver bare mere mening på sådan en hverdagsraket. Ja. Har I overvejet at lave et projekt med NOS? Altså, nu er der jo lattergas på vores dragster. Det tror jeg, det er fint. Jeg tror ikke, vi behøver at have flere maskiner med det på. Nej, jeg tror også, vi holder os til det. Ligesom om det passer bedst på sådan en dragster eller en sprinter eller sådan noget. Ja. Der er en griner her. Hvad vil I anbefale, jeg skal ændre på den her opsætning? 21 mm låskarburator, dyse 88, 4,8 gram ruller på linje over variator, på linje remskive, på linje blæsehjul, på linje kigger lang figtgas, Athena Sport. Og listen fortsætter bare. Ja, det tror jeg ikke. Det er ikke lige stedet. Jeg tror, det bliver en anbefaling til, at man bruger Scooterforum. Speedline.dk, Scooterforum. Alle tekniske spørgsmål. Prøv at se, om I ikke kan finde en løsning derinde i fællesskab. Det er faktisk blevet et ret stærkt fællesskab, det derinde. Der er sgu mange, der er rigtig gode til at hjælpe hinanden. Ja, det er da fedt. Spiller. Skal der gejl på joggen? Men altså, vi forsøger jo at gøre den så pæn, som vi kan. Ja. Men sådan, der kommer ikke, det har vi jo snakket om, der kommer ikke alle det der LED-lys på. Det bliver sgu meget stille og roligt. Det må vi lige se, når vi kommer der til, hvor meget vi kommer til at ligge i det. Kundemodtagelse, det er nok der, vi skal om. Ja. Så ikke bare, vi kan holde. Så kører vi fra maleren. Så var han der ikke engang selv i dag? Nej. Han er nok ude at køre. Så må vi håbe, det kommer tilbage i den rigtige farve. Ja, ellers så må vi jo have lilla på og grå og... Vi kan jo ikke gøre så meget nu. Nu er det hele jo væk. Ja. Nu er det ude af vores hænder. Det kunne dele med være fint, hvis det var sådan, de kunne... Hvis vi nu kunne hente det i starten næste uge, ville være fint, vi kunne få det sendt til... HH Powder Tech. De sagde også, at de skulle have det i hus til, ikke? Jo. Så er der en her, der spørger, og det er Hamza, der spørger, hvad vi synes om R-setup tænding. Så der tænkes på den her inderrose tænding, hvor der stadig fungerer sammen med lys. Jeg tror, det er lidt ligesom de der MVT-tændinger der. Man kan sige, at vi har jo haft MVT-tændingerne. Jeg mener faktisk, at den er nogenlunde magen til den, ikke? Jo, det mindes jeg også. Ja. Og den virker egentlig godt nok, men vi havde lidt problemer med den. Men altså dem, der virkede, de virkede fint. Vi havde bare lidt problemer med dem. Derfor så har vi dem ikke længere. Det er jo MVT'en, altså vi kender ikke rigtig R-setup. Nej. Skal der egentlig gearing på? Ja, ellers så kan han ikke køre. Skal der en tune-gearing på? Ja, det skal der kaste nok. Hvorfor vil I have batteri på? Vi er nødt til at have batteriet på grund af vandpumpen. Og den kan jo ikke lave strøm med den der Italkit-tænding, så man er nødt til at lade batteriet en gang imellem. De kan køre nogle timer, de der vandpumper på sådan en batteriopladning. Ja. Så det bliver ikke et problem. Nej. Kommer I til Hjørring Sprinttræf? Det tror jeg, det er for tidligt at sige. Ja, det tror jeg ikke. Hvad vi kommer til, hvad vi ikke kommer til. Forhåbentlig kommer vi til nogle af de træf næste år. Eller i år hedder det. Hvorfor kunne I ikke finde flere kræfter i jeres hot? 8,30 er ikke ret meget på Corsa 21 og Voco Sabotage. Så tænker jeg, at du skal gå til, eller de skal gå tilbage og kigge det afsnit, for vi prøvede lidt af hvert på det der. Vi prøvede lidt af hvert, men jeg ved sgu ikke, om det var udstødning, der endte med at være vores begrænsning, eller hvad fanden. For jeg vil da også mene umiddelbart, at Corsaen bør smide mere. Men hotten er også bare lidt sjov med det der med indsugningen, måden det er på. Man kan sige, det kan være, at den ikke yder så mange heste, men den går pisse godt på vejen. Altså, den kører mega fedt. Ja, det gør den. Har en rigtig pæn kurve, og... Det bliver rigtig godt med de der remskiver i. Ja. Ja, hvis man har en hot, så skal man købe sådan et sæt remskiver. Eller sådan en kit der, som vi satte i den. Det var rigtig godt.
Jamen, hvad var det egentlig, vi satte vi overrange rem i? Ja, og remskiver. Med lossis? Ja. Ja. Ja, man kan købe hele kittet til den. Og det får den virkelig til at gå godt. De har sådan en træls, de remskiver, der sidder i den, og vi sådan PKO, de er rigtig dumme. På den måde, de giver op på. Okay. Så tror jeg faktisk, det var det. Nu er det bare, nu skal vi bare hjem og have en kop kaffe, og så skal vi vente på, at vi hører fra maler og striber og så videre, og så skal vi have det der stilleværk sendt ned til HH. Jeg har lavet en aftale med HH Powdertech om, at vi lige sender et GoPro med derned, og så har de lovet lige at filme lidt for os, mens de maler det. Nu vil vi se, hvad der kommer ud af det. Så ja, indtil næste afsnit. Stay tuned. Vi ses. Hej.